Enhedslisten i København, de er ude på at tilsmudse mindet om ham her. Peter von Scholten. Han var generalguvernør ude på de danske vestindiske øer. Og det var ham, som enhændigt afskaffede slaveriet. Enhændigt afskaffede slaveriet. Der var opstand derovre. Han boede jo sammen med, han var samboende med en sort kvinde, som hed Anna Hegaard. Og det var hende, som i høj grad var inspiration til det, han kom til at gøre. Der var uro på St. Croix, og masser af slaver var samlet for at protestere over slaveriet. Og Peter von Scholten sammen med Anna Hegaard går så ned i folkemængden og står blandt dem. Og så løfter han hænderne op, og der bliver stille omkring ham, og så siger han til dem, I er nu frie, I er ikke længere slaver. Det var et fantastisk skridt at tage, der gjorde Danmark til det første land i verden, der fik det her indført, nemlig afskaffelse af slaveriet. Da han kom til København året efter, så var de vanære, fordi han havde foretaget det skridt, han havde. Kongen var rasende på ham, og han kom for retten og mistede sin pension. Det blev så senere ændret i højesteret, men han var ikke nogen populær mand. Fordi han gjorde det, han skulle, nemlig afskaffe slaveriet. Nu vil Enhedslisten have fjernet en plade ude fra hans fine mausoleum ude på Assistens Kirkegård på Nørrebro. Jeg kan ikke finde ud af, hvorfor. Det giver overhovedet ingen mening, at den mand, som afskaffede slaveriet, han nu skal lægges for had sammen med en hel masse andre, som man har fået øje på. Jeg synes, farsen skal stoppe, og Enhedslisten skal standses i det her, den her tilsmusning af gode, gamle Peter von Scholten, som var en af Danmarks historiens helte. Hej.